du liker alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Hvis I ser en skaderede, så skal I ødelægge den og trampe på æggene, så de går i stykker, så de ikke bliver til små skadeunger. For vi vil ikke have flere skader i Danmark af de der fugle, som hedder skader. Dem vil vi ikke have mere i Danmark. Derfor skal de uddø, så vi slipper for, at de stjæler æg og fugleunger. Så er det bedre, hvis I ødelægger deres reder. Hvis I finder en skaderede, så skal I ødelægge den, så der ikke kommer flere skader. Og det gælder alle skadereder i hele verden. Så det gælder også i Spanien, i Irak, i England, i London, i USA, Kina, alle lande. Men nu skal vi simpelthen bare have de skader til at dø, sådan så vi aldrig mere får dem. De fugle, som hedder skader. Man kan kende dem ved, de er sorte og hvide. Sådan kan man kende skaden. Så hvis I ser sådan en rede, så skal I ødelægge den med det samme.